Das gibt Knorkels, okay? Eine Frau, Rune, Frau, Moment! Komm nur, Rune! Komm nur! Komm nur, Rune! Komm, Rune! Tristan, komm! Tristan! Flieh da! In die Mitte, Tristan, flieh da in die Mitte! Komm, Rune! Rune, aber Prass! Aber Prass, Rune! Aber Prass! Da, Tristan! Lukas, komm! Komm, Lukas! Sieh, Tristan! Komm nur, Lukas! Komm nur! Komm her! Komm schon, Lukas! Lukas, leg die ab! Leg die ab! Komm, pass, pass! Komm her, Lukas! Leg die ab! Komm nur, Lukas! Komm, Drago! Komm, Drago! Pass! Ab! Komm, Tristan! Tristan, komm nu! Die Thomann, komm nu! Bernardo, Rune! Help Horten, Tristan, in! Tristan! Tristan, Bernardo! Ui! Tristan, du bist gefoppt, Lieder! Du bist genannt, Mann! Mann, ja! Alter, Lukas! Komm nur, Rune! Oh Gott, die Wehr! Die Wehr! Oh, der hier! Lukas! In die Felle, Mäher! Lukas, Mäher! Komm schon, Kobi! Komm schon, Tristan! Weg, Mädel! Tristan! Tristan! Was? Also! Schade! Komm again! Gott, Ali! Komm, geh ab! Tristan! Tristan! Salut! Gott, Louis! Fortset! Se Drago. Her nu. Her, Jonas. Her. Kom on, Drago. Kom on, Jonas. Det er det. Efter dem, Jonas. Kom fast, Drago. Ud i siden, Jonas. Olli bag dig. Jakob, husk, hvor det skal sparke. Sig godt,
Oh no, Peter, ja nu, kom nu! Kom nu! Ja, det er fint, Sigurd. Kom så, Jakob. Til siden! Kom bare, Jakob. Sigurd, du er klar. Godt, Drago. Tag den tur. Tag turen. Jonas, pæs med den. Øj, igen, igen, igen. Kom nu, forsvar. Øj. Pausen, kom nu. Så Drago. Fokus, drenge, fokus. Kom nu, Jakob. Jonas, kom nu. Så trækker jeg Jakob, kom nu. Nummer 10. Jonas, det er her. Christian, kom nu ind og få dækket op. Godt, Sigurd, bliv ved. Bliv ved, Sigurd. Godt, Paul. Sigurd, nummer 10. Drago! Jonas! Sådan. Kom så, Kisa. Kom nu, kom ind. Kom ind, vi skal komme på banen. Kom her, Jonas. Øj. Kom så, Sigurd. Kom så, Sigurd. Vi skulle måske. Sådan. Bare gå, Drago. Afslut. Igen, igen. Kom nu. Lige ved, Jonas. Rune og Tristan. Rune og Tristan. Sigurd, kom. Rune. Du er en rytter. Vi der. Vi der. Vi der. Vi der. Hvem er der, Poulsen? 2% Subcut right now. Kom nu. Kom nu, Rune. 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 Hvorfor står I tre derovre? Hvor tænder på ham? Poulsen. Rune. Fuck. Jonas, ind og dæk op. Ja, pres, pres, pres. Vi vil, Rune. Vi vil, Rune. Yes, yes.
Diego. Bagved dig. Ferdinand bagved. Kom bare, Rune. Kom nu. Kom så, Laura. Top af. Bevæg dig. Godt, Poulsen. Får du spillet? Har det ikke afgået i Lukas? Kom så, Abdo. Ind til bolden, Kisser. Ind til bolden. Fortsæt, Abdo. Godt, kom tilbage, Lukas. Det er godt. Vækko. Godt forsvarsspil. Sidste andet. Jakob tilbage, Jakob! Jakob ind i målet! Jakob ind i målet! Kom nu! Ja, det er godt. Fint, Rune. Kom i mand, kom! Lukas! Hvis han tager bolden med dig! Kom i Rune, nu! Hvor stod den? Han er nu, Tristan! Rune, han er over! Øj! Lukas! Gud! Godt, Drago. Ja, sådan. Lukas! Lukas, det er fremragende. Godt! Lukas, den er der næste gang. Godt spændende. Lukas, tænk på, at du laver den alle på. Ja, ja. Gå lidt til godt, Lukas. Helt hård, helt hård. Fald ud af skyggen, Drago. Godt, Kisa! Hjælp ham, Søren! Godt, Kisa! Ah, det er stærkt, det der! Spiller på det der! Nu! Nu! Så kører I, Drago! Ah, kom nu! Og så var jeg! Kom så, Lukas! Kom så, Tristan! Ud, Jakob! Kom så, Abdo! Nej! Væk med den! Godt, Lukas! Godt, Lukas! Godt, Lukas! Nu på! Ind og pres, ind og pres! Drago, bag dig, bag dig, bag dig, Drago, har du godt? Kisan, kom nu, du står stille! Jakob, hurtigt! Kom så, Jakob! Rune, træk ned, så han kan nå dig! Kom nu, Luka! Vær hurtigere, Jakob! Nej! Jeg lige har 100 kroner med. Nej, Sigurd, midtbane. Jeg træk nu ned, så han kan spille der. Lukas, han løber. Se nu, Kisan. Kom nu, Jakob. Ja. Skyd! Godt, Rune! Godt, Rune! Godt, det er! Kom nu! Det er fint, Sigurd! Det er fint, Sigurd! Smag, vi smider dig snart ind. Læg op! Giv mig den på. Pas på, ven! Kisan, kom! Så bolden med dig, Kisan! Sådan, flot! Kisan! To mand, Kisan! Kom, pas op nu! Drago! Du holder lige pause, kom herovre! Kisan på din plads. Læg ind der. Kisan. Sig
Egoan, ind på ham. Den er i den røde taske. Kom nu, KB, få dækket op! Det er godt, Rune, helt op! Yes! Abdo, tæt op på! Så nu, Rune! Kom nu, Rune! Kom så, Rune! Bare væk. Hvad siger du? Rune, presse, presse! Kom nu, Kisan! I drikker i... Den er der nede, Vækker. Så tag min, drikker du. Så tag min drikke, den er en røde. Vi ved! Godt, Rune, vi ved! Kom, Lukas, kom hold, Lukas! Godt kæmpe, Rune. Kom bare, Rune! Rolig, rolig! Godt gået, Rune. Rune, det er godt kæmpet! Sigurd, den har du! Godt, Lukas! Godt, Sigurd! Vi ved! Lige nu, Rune! Op og hjælpe! Op og hjælpe, KB! Bare helt så! Lykke! Rune, det er godt! Kom igen! Bare gå i ham, Rune! I ham! Lige ved! Kom så, Sigurd! Kom nu, Sigurd! Rune, kom herud! Løbe! Hvor er det tilbage, Olli? Kom så, Lukas! Sådan! Tag den, Olli! Kom nu hjem og hjælp ham! Ja! Almost up, man! Kom nu tilbage, drenge! Kom nu, Tristan! Kom nu! Tristan, kom nu! Lige ved, Tristan! Kom nu! Kom nu, Lukas! Nej, jeg tror vi ikke! Kom nu, Tristan! Nej, da! Fortsæt, Tristan! Fortsæt! Fortsæt nu, Tristan! Kom nu, Paulsen! Ja, sådan! Kom nu lige det sidste! Er du okay nu? Oscar! Sådan, Tristan! Kom nu, Jonas! Ind foran ham, foran den! Spil den, Jonas! Ja, det er godt! Sådan! Godt, Molly! Fremad! Jonas! Det er din færden. Tristan og Lukas, kom nu! Godt, Jonas! De to mand, kom nu! Nej! Det er godt spillet, drenge! Kom igen! Godt spillet, drenge! Jonas, ind i fældet, kom! Godt mål, Mahmoud. Lukas. Kom nu. Se Drago. Go Drago, go. Den kan du godt nå. Pass ham.
nu, tror på det, KB! Kom nu, med hovedet på! Ja, bliv med, Jonas! Hvor hopper I sammen? Kom nu, Jonas, bliv med! Kom så, du er ikke hård! Kisan! Hvorfor stopper du ham? Ud til bolden, Kisan! Ud til bolden! Kom så, Carl! Ja, sådan! Kisan, du skal ikke stoppe op! Hyt! Kom igen! Kom igen! Kom nu! Op til linjen! Kom! Hallo, hvem er herude?